Er din græsplæne blevet for høj, eller har du en truende hovedrengøring hængende over hovedet, så frygt ikke, der er hjælp at hente. Vi har nemlig nu fået en gæst i studiet, der er klar til at løse dit problem. Generalsekretær i Dansk Røde Kors, Jørgen Poulsen. Hvordan hænger det sammen? Det hænger sammen på den måde, at jeg synes, det er så meget nød i verden, at jeg er kommet til at sige, at jeg er parat til at gøre hvad som helst for at skaffe indsamlere til vores indsamling søndag den 7. oktober. Så hvis man altså har lyst til at være indsamler den 7. oktober, så er du klar til at rykke ud til en opgave til en af vores seere for eksempel i stedet for? Ja, det har jeg sagt. Hvad kunne det for eksempel være? Ja, men før jeg tog herind, så fik jeg at vide, at det var nogen, der ville have mig til at pudse vinduerne på vandtårnet i Tønder. Det lyder sådan spændende opgave. Ja, men jeg som har højdeskræk og var ved at dø af skræk og ved at gå op i Ribe Domkirke, men jeg gør det. Og det kan altså være hvad som helst, man kan få dig til. Ja. Den indsamling, der altså er i år her den 7. oktober, den går til jeres katastrofefond, som blandt andet går til områder i Asien, hvor der har været massive oversvømmelser. Og du har lige været i Nepal. Hvor slemt står det til? Jamen, det er meget slemt over hele Asien. Og det er faktisk en frygtelig katastrofe, hvor tusinder og tusind mennesker er drevet ud af deres hjem og forsøger at hudle sig igennem i alt det mudderplører. Det er egentlig en lidt større katastrofe, end folk kan forestille sig. I virkeligheden er det flere ramt af disse oversvømmelser, end der blev ramt under tsunamien. Det er over 200 millioner mennesker, som er berørt, og tusinder har mistet alt. Simpelthen alt. Og det er blandt andet derfor, når man ser sådan noget, så er man jo også parat til at gøre det lille, man kan. Ja, vi ser jo nu på nogle billeder, at folk altså bor under præsending og alt det. Har du været nede og se, hvordan påvirker det dig personligt at se forholdene? Jo, men det er altid stærkt. Men det er jo sådan, det går jo en lige linje fra de mennesker, der sidder der, og som vi kan hjælpe tilbage og få begyndt deres liv igen. Så går det jo en lige linje til nogen herhjemme, som har været ude og samle ind i de der timer om søndagen. Det kan se ud af så lidt det, den enkelte kan gøre. Men det er det, at vi til sammen, når vi går ud, bare i 3 timer, hvad det kan gøre af en forskel. Tænk, at vi kan holde sådan et barn i live for omkring 3 kroner om dagen, så kan du jo selv regne ud, hvad den enkelte kan gøre. Var det det her besøg, der fik dig til der fik ideen med, at nu vil du gerne selv ud og hjælpe, hvis ellers du kunne få nogle ekstra indsamlere? Jeg har fornemmelsen af, at den her store katastrofe, alt bliver målt med tsunamien. Og pludselig har vi en katastrofe her, som er forsvundet lidt. Altså det er jo ikke... Det er svært at sætte sig ind i for os i hvert fald. Og det er ingen overskrifter rigtig i aviserne. Og når man så sidder med sådan et barn derude, hvor de har mistet alt, dyrene er væk, og nu prøver vi så at få den tilbage til og kan komme hjem igen, når vandet trækker sig tilbage. Men det er da klart, jeg tænker da hele tiden på, at det barn der og de børn der, jamen dem vil jeg da... Det er jo meget lidt, altså egentlig min indsats, hvis jeg ikke ligefrem skal springe ned fra vandtårnet, eller slå hele parken med en græsslåmaskine sådan for håndkraft. Nu må vi se, hvad vores seere vil udsætte dig for, fordi jeg kan her give opfordringen videre. Hvis der er nogen af jer, der har en opgave til Jørgen Poulsen, så kan I altså skrive til os. Gå ind på vores hjemmeside dr.dk/aftenshowet, og derinde kan du også se, hvordan du kan blive indsamler til den 7. oktober. Men helst ikke alt for højt op. Jeg vil hellere lave sushi til en pige med dig, hvis det skal. Det er i orden, Jørgen Poulsen. Tak for besøget. Ja, det kan jeg godt forstå.